Velkommen til Tivoli. Lige nu er vi på vej ind i Leiland, hvor vi skal lave noget reklame for vores shows. Det er lidt spændende, hvordan det går. Musik, og så laver I bare show. Svend er lige kæber i baglokalet med prinsessekjolerne og sådan noget. Hey, 20 sekunder, så starter vi Happy Break. Altså virkelig, virkelig mærkeligt. Vi kommer ind i det her lejland, og så spiller de We Are The Champions. Så vi kommer bare gående ind og tænker, hvad sker der her? Altså, det er lige før vi er midt i Kessler og skal ind til en boksekamp, den måde vi kommer ind på. Altså, det er virkelig syret, men altså, det var ret sjovt. August? Alberto? Det der sker, det er, at vi har fundet ud af, at vores lysmand, han er tidligere Danmarksmester i kapgang. Og nu skal vi se et show af Michael Fogh. Værsgo, Michael! Og den anden vej! Fortæl os lige, hvad problemet er. Okay. Det er meget... Det er slemt. Jeg tager min tandbørst i V-side. Vi skal ud og køre sportsvogn med Joe, fordi jeg tager min tandbørst i V-side. Hold da op. Skal vi ud nu? Det er musik. Oh yeah. Jeg drillede sådan lidt Michael her for 2 dage siden, så gav jeg ham sådan en smølfespark på ørerne. Og så sagde han, næste gang du gør det, så finder jeg 30 spandsæt og spænder dig fast til en væg. Så gjorde jeg det igen.
har du strips. Kom. Jeg har strips. Strips, ja, lige godt. Jeg vil gerne hjem nu. Der, det er dit hjem nu. Kun lidt, ja. Kun smart. Ej, ikke rundt om numsen, det bliver træls. Det kommer. Det skal være træls, det her. Nej. Må jeg få en hovedbud? Det kan man godt sige i hvert fald. Yeah.